Gud, hvordan gik vores første kamp? Vi vandt. Det var fantastisk mål. Jeg tror, den bedste på banen. Hvem? Var det dig? Ja, husk den score. Ja. Ej, gjorde du? Ja. Mm-hmm. Vi lavede sweaty. Han lavede sweaty. Jeg jublede med ham. Jeg kan huske, jeg råbte. Jeg spiste pizza. Nej. Han lavede sweaty. Mm? Må jeg? Mm? Ja, jeg men jeg tror, det er spørgsmål fra jer andre. Ja, det gør det. Jeg er Rasmus, må jeg give dig et interview? Hvordan? Rasmus, Emil, jeg giver dig et interview. Ja, hvordan er det at være med i Karnevalskop? Det er fedt. Minder du? Ja. Hvem vil du beholde med? Jasmin. Ja, det er mig. Hej. Jeppe. Komite. Og Mikkel Nesen. Tak, hvad har du gjort for ja, altså, simpelthen KBC, han starter inde sammen med, hvor han bliver skiftet ud. Hvem var det, han blev skiftet ud? Nej, vi er spændt på samme tidskab. Ja. Hvem var det på opstillingen nu? Det er simpelthen KBC, Mikkel Nesen, Mikkel Husted og Emil. Og det bliver sådan, at... Så går jeg ind. Nej, jeg tror rent faktisk, det er tegnet ind i stedet for. Jeg ved ikke, det er dem, der snakker om det. Jeg ved det. Nå, ja, vi går og følger med i interviewet. Med opstillingen, hvordan skal den være? Perfekt som muligt. Okay, må vi høre hvordan? Kan jeg bestemme ikke, men det er jeg, der bestemmer det mest. Kan det være det? Pas på, at du ikke bliver det. Simen? Hvornår er det sådan? Min mor kalder os til at lave fresh. Hele kalapen. Så det er så sådan, at vi okay. Nej, okay. Altså, jeg starter ude, ikke? Ja, sidst. Lasso! Du skal slå! Ja! Så er det den! Du skal slå! Hvad laver du? Væk. Mikkel, er du klar til at spille? Yes, sir. Hvad vinder I? Selvfølgelig, ikke? Hvor meget vinder I? Hvor stort vinder I så? Vi vinder 2-1. Det får jeg se i kampen. Jeg scorer aller sidste minut. Ses vi. Altså, det var kun 6 minutter, så... Du står også sammen med Jakob. Ja. Tror du, de vinder? Ja, det gør vi. Husk dig. Tror du, de vinder? Ja, det gør vi. Tror du, de vinder? Altså, drengehold, det er det regner med, at de stiller op med deres bedste hold, de har. Flet, da jeg skal være på sin. Okay, ja. Okay. Vinder de? Hvem? Drengehold. Ja. B's drengehold. Ja, selvfølgelig. Hvem med vores mixhold? Vinder vi? Mixhold? Så! Vi skal lave et interview. Hej og velkommen tilbage til Molly og Victor's TV-show. Og i dag har vi, der skal vi have besøg af Tarik. Tarik! Hej Tarik. Tarik, du er vores gæst. Okay, vi... Ja! God afslutning! Er de med? Ja! Rigtig god som målmand, og jeg glæder mig til at prøve noget nyt, som angriber skal også dig forsvar. Kampen om anden... Susan! Ej, lad være at huske det. Jeppe, han er the man! Han er the man! The man! The man! Målmænd er foran dem sammen. Hvad synes du om alle dine redninger? Hvad? Hvad synes du om alle dine redninger? Altså, jeg kan godt lide dem, vi spil mod, da vi spil mod 6. A. Dem, hvor jeg var en benparade, ja. Det var jeg rigtig glad for. Ja, jeg har underbukser på i dag. De er rigtig frække. Jeg fik lige med halvdelen af det. Nej. Hallo. Jeg fik lov at... Du må filme vores kamp, hvis du får lov i